Træk til bryst med underhåndsgreb. Det er en rigtig god basisøvelse til at trække musklerne. Den træner ryggen, og den træner bagsiden af skuldrene og biceps. Til forskel fra at lave dem overhånd, så bruger man måske biceps lidt mere, når man gør det med underhånd. Men det betyder ikke nødvendigvis, at man bruger de andre muskler mindre.